Mig og Arsen, vi går rundt i skolegården, sådan lidt forbistret rundt her. Ja. Vi er på ass hunting. Det kører sgu ikke så godt. Alle de her tidlige fridage, så det må vi skulle sige, det går ikke så godt. Så, ja. Vi må tage, hvad der er. Det er dig for helvede. Nå, ja. Der er måske noget herovre, ikke? Nej, det er det nok ikke. Alle de er fri. Goldt! Jeg vil så også lige bemærke, at det er i hvert fald ikke sikkert at gå hen. Bernadette kommer flyvende efter en bold. Hej Bernadette. Kan du sige hej til Facebook? Hej Facebook. Okay. Jeg kan ikke zoome. Det er bare sure, som er det hele. Christine, prøv at hoppe. Hvorfor ikke? Kan du sige hej til Facebook? Men ikke pervers. Hej Facebook, kan du sige det? Men vi er i hvert fald på ass-hunting, og der er ikke noget lige sådan rigtig specielt lige her omkring. Skal vi bare stoppe videooptagelsen, så må vi lave en part 2 her i morgen? Nej, det er lørdag, så på mandag. Nej, tirsdag, fordi vi er fri. Vi laver ass-hunting.